Hey, Viso, Marius her. I dag skal vi høre om matematisk pendul. Et matematisk pendul er modsætning til et fysisk pendul, et teoretisk pendul. Det vil sige, at det kan ikke eksistere i virkeligheden, fordi i den ene ende skal være sat fast til et helt ubevægeligt punkt, usynligt ubevægeligt punkt, og i den anden ende skal der være et uendeligt lille lod med en uendelig lille masse. Men vi har kun fysisk pendul at arbejde med. Men vi kan regne på et matematisk pendul og sammenligne med det fysiske. Vi har ikke tænkt at sammenligne i dag, men vi har tænkt os at regne på det og se, om det passer. Og det, vi har fundet ud af, at det passer for det meste i meget små vinkler. Netop fordi, at ved små vinkler, der er der ikke så stor forskel på det, vi finder ud af i senere. Og ja, det har vi tænkt os at komme tilbage til. Vi starter med at kigge på det pendul. Kan du se det? Ja, det er sagt. Okay. Her har vi det pendul, der svarer til det her for eksempel, som jeg har haft kørende. Og hvis vi skriver nogle kræfter ind på det, har vi for eksempel tyngdekraften. Det er det, der får os til at falde. Det får også pendulet til at falde, men det har også en stor kraft. Og holder fast i sin pendulbane. Og stormkraften, den virker ikke direkte modsat, men den virker i en vinkel. Og det får så pendulet til at svinge. Ved at der kommer en resulterende kraft, der er vinkel, der er vinkelret med småkraften. Vi har resulterende kraft her, vi har tyngdekraften her. Og det så får, det er en slået projektor. Og hvis vi laver kraft så kan, ved at sætte tyngdekraften her, så har vi en trekant her, hvor vi har resulterende kraft i bunden, tyngdekraften i hypotenusen og snorkraften i den anden side her, den anden katete. Og på den måde så kan vi spænde den her vinkel heroppe, theta, altså vinkel fra lodret, at snoren bevæger sig i, kan vi finde ved hjælp af sinus. Og det gør vi ved at sige, at den resulterende kraft, F', altså den ene katete, er lige med hypotenusen, Ft, tyngdekraften, gange med sinus, Ft. Hey! Nu kommer vi så videre, hvor Marius kan slappe. Så først vil vi lige omskrive det her. Det kan vi så gøre ved at bruge først og fremmest Newtons gode gamle anden lov, som så siger, at en resulterende kraft på en genstand er lige dens masse gange acceleration. Og desuden så kan vi også skrive tyngdekraften herop, da vi ved, at tyngdekraften er lige masse gange tyngdeacceleration. Men da i dette tilfælde, så er tyngdekraften så negativt, at den hedder ret. Men ja. Nu vil vi så gå videre, og vi vil nu omskrive Newtons anden lov her i fuld, og mere præcist så vil vi omskrive accelerationen her. Det vil vi gøre, da vi ved, at stedfunktionen, som er det, vi skal bruge, altså positionen af vores lod her, det kan vi så finde ved hjælp af enhedsvektoren. Og det er fordi, at hvis vi har en radius, der er 1 her, fordi den er i ene cirklen, så ved vi så, at sammenhængen mellem vinklen og radianerne herude, det er så vinklen gange med længden her. Det vil sige, at hvis vi har en længde af snoren her, så ved vi så, at accelerationen så må være stedfunktionen, som så i dette tilfælde er stedfunktionen er i dette tilfælde theta til t gange med længden af snoren, og så tager vi så også lige massen i overfladen. Men da det ikke er stedfunktionen, vi er ude med accelerationen, så skal vi så dobbelt mærke denne her vinkelfunktion, da man finder accelerationen ved at sige dobbelt mærke af stedfunktionen. Hvis vi skal
Så det her herinde, så gør vi det bare det. Det gør vi noget, at så det her for sætte det i stedet for F', og så tager vi det her til i stedet for F'. Og når vi gør det, så får vi det samme, som der står. Ja, det gør. Okay. Så får vi det sådan, der står. Theta, dobbeltmærke T, er lige med L gange M, er lige med M. Nej, det er bare gange. Dobbelt. Gange, det var en fejl, sorry. Gange L gange M, er lige med M gange med. Minus M gange G, gange sinus til theta. Og M går ud med hinanden. Fordi der er ikke på flere sider, så det er det med M. Det vi så får, det er, at der står, hvis vi rører lidt rundt på det, for at isolere accessionen, altså theta dobbeltmærke, så får vi sådan, at der står theta dobbeltmærke T er lige med minus G delt med L gange sinus til theta. Og det er så en og det kan vi ikke løse, fordi der er et problem, og det her er sin theta. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Den kan til gengæld godt approximeres med små vinkler, godt nok. Så ved 0,5 radianer, op til 0,5 radianer. Der vil cirka sinus x være lige med x. Men højere end det vil det blive alt for præcis. Så op til 0,5 radianer, som svarer til ca. 30 grader, vil det passe, hvis vi siger, at sinus x er cirka lige med x. Derfor kan vi gøre den op til at sige, den er cirka lige med. Minus g, det er længden af snoren, gange med theta. Theta. Og ja. Sådan en funktion der, den har vi set før. Den kender vi nemlig også fra vores differentialligning om cirkelbevægelser. Og den ser sådan her ud, differentialligningen for cirkelbevægelser. Så kan vi se, så ligner de to, altså den her ligning her, meget den her ligning. I og med, at vi har en samlet konstant her, minus, og så gange med den oprindelige funktion, der er så lige det dobbeltmærke af den funktion. Det vi fandt ud af for den funktion, der er, at hvis vi har den her konstant her, det ved det egentlig er, det er k, altså yderkonstanten, det er massen her på konstant. Det kan vi så skrive op til omega i anden minus, gange med hvis vi nu så går ud fra, det bliver meget sandsynligt, at de to her har den samme slags løsning, så kan vi så skrive det op, at theta dobbeltmærke t, som er lige med minus g. Theta til t. Så kan vi så også lave den her optagelsestand. Men først, så gør vi lige noget, som i bund og grund ikke ændrer. Vi sætter bare lige, tager kvadratrummet af det her, og sætter det også i an. Og så vil vi egentlig gå ud, når vi skal bruge det sent. Nu kan vi så prøve at smide den her ind, hvor vi går ud fra, at de her to har det samme løsning. Løsningen til den her heroppe ser som følgende.
Det er løsningen til biblioteket. Det vil sige, at hvis vi prøver at tage en lignende løsning til den anden her, så får vi så, at nu vil vi så se, at der er nogle ting, der er blevet byttet rundt. For eksempel så er omega her blevet til kvadratrummet minus g i den L. Det er så fordi, at vi fandt ud af, at omega i anden er lige minus k over l, hvilket i vores tilfælde er minus g over l, hvilket vil sige, at hvis vi har det bare første her, så må det så være kvadratrummet over minus g. Ja, kvadratrummet minus g. Amplituden her, hvilket det er blevet byttet ud med startvinklen. Fordi det er det, hvis vi viser her, så har vi tydeligt det, der bliver trukket ud i en cirkelbevægelse. Men i vores tilfælde så er det så, hvor stor vinkel vi bliver stillet til at tage start. Men som før, så kan vinklen ikke være over de der cirka 30 grader, eller 0,5 har vi en. Ja. Når vi skal finde ud af perioden, så gør vi det ved at sige, t er lige med 2pi over omega. Omega i det tilfælde er selvfølgelig vores kvadratrod g over l. Så det følger vi nu med. Vi siger t er lige med 2pi over kvadratrod g over l. Det kan så sige, at det er lige med 2pi gange med kvadratrod af l over g. Fordi det er en brøk, og så omvender vi brøkken, når vi dividerer med brøk. Så giver der også en kvadratrod. Så vores endelige svar er, at perioden er lige med 2pi gange kvadraten af l over g. Hvad betyder det så? Det betyder, at det eneste, der påvirker perioden, det er pi, snorlængden og tyngdekraften. Pi ændrer sig aldrig. Det er altså pi. Så den påvirker ikke rigtig på nogen måde. Snorlængden, det kan, den kan ændre sig rimelig meget afhængig af, hvor lang snoren er. Vi har her en mediumlængde snor. Og den gør så, at den bevæger sig på den måde. Hvis man har en længere snor, så har den en anderledes periode. Hvis man har en kort snor, har den også en anderledes periode. Vi kan så se, at tyngdekraften også har en effekt. Tyngdekraften er stort set det samme overalt på jorden. Men hvis man lavede samme forsøg på månen, vil man også have andre resultater. Det vil sige, at perioden vil også være anderledes, selvom det er samme snorlængde. Fordi tyngdekraften er anderledes. Det her irriterer mig rigtig meget, så det er faktisk også. Vi kan sige, at det er rigtigt, fordi vi kan se.